Hej, velkommen. Jeg har en lille smule heste, men vi laver spillefilm, mand. Det her er simpelthen behind the scenes fra spillefilm. Vi er i gang med at optage via filmbus. Vi har kæmpe dag i dag. Der er gang i den. Vi har lavet vilde scener. Og kæft, jeg elsker det. Så er vi i gang med at lave film. Det her, det bliver for nej. Det bliver det vildt. Men Magnus, jeg tænker, skal vi lige filme lidt rundt på sæt. Så har vi, kom ind. Make-up vognen, kostymevognen. Det er Lukas eller Emil. Du er bare en nar, du er. Du er en endnu større nar. Bare ikke fandme halsen over på dem. Okay. Sani her. Sani. Sara Fugani. Jamen det er i hvert fald Sara, hun er kostymekoordinator. Wow. Det er alt mit tøj. Så er der Toki. Meget gammelt lortetøj. Jeg synes, der er noget fedt over det, det synes jeg. Du kan godt lide det der lort. Ja. Make-up. Lige nu har vi Laura i gang her. Prøv lige kigge her, Magnus. Ej, hvad sker der, mand? Hvad sker der for jer, mand? Det er film, som I tager sammen. Så laver du din idiot. Jeg gør. Nå, men... Nej, jeg spiller ikke mere. Sag noget der til det der. Det er ikke min skyld, at jeg ikke må få lov til at være herinde. Jamen, jeg er rigtig ked af det. Det er Sofie her, hun giver den gode make-up. Vi skal til at lave en scene lige om lidt, hvor jeg skal have noget lækker make-up på. Vi har foundation, hårspray, og Sofie, hun har lavet alle de store. Hvem har du lavet make-up på? Hvem har ikke? Nå, okay. Har du lavet make-up på Leonardo DiCaprio? Ja. Har du det? Fuck, man. Jeg er blevet klippet, som I har set i videoen. Altså, jeg så godt den video, Albert. Jeg synes ikke, den var så sjov. Nej, mand. Jeg mener det. Tror jeg ikke for meget, mand. Jo, du må slet ikke klippe så meget. Ja, det må du slet ikke for filmen, mand. Jo, det er der på billederne, tror jeg. Det er alt for meget. Du må slet ikke det. Jeg sagde også til ham, at han klipper for meget. Jeg sagde det til ham, jeg sagde, Anton, du klipper for meget af. Ja, men han klipper for meget af, mand. Du gør simpelthen mit liv forsvandligt. Hvad? Det er Melanie. Hun snakker med alle statisterne. Hele kæresten. Kæft, mand. Mærk den udefra. Kom nu, Mark. Film den udefra. Mærk den. Hvad siger du? Er det lige lidt federe end Clown the Movie, det her? Det ved jeg ikke. Det er sgu da meget bedre end Clown the Movie. Du runner. Yeah. Runner damen. Jeg sagde, jeg skal have frugt til selvbord. Så får jeg frugt. Jeg er på vej. Nu kommer jeg igen. På mandag. Det er Pippis søn. Pippi, hun hedder Pippi i virkeligheden og har spillet Pippi Langstrømpe, eller hvad? Det var mindre. Det gjorde jeg. Der var jeg 9. Kom. Okay, som I kan se, så er der mega meget gang ind. I ved ikke, hvor alle folk er. De er i gang med at skyde en scene herud. Film, jeg er ikke lige med i den scene her, ikke? Ja. Står de herude og laver, vi skal lige være lidt stille. Og værsgo. Frederik, ville det ikke være federe faktisk, hvis man tog den, at de går over, hvis Laura kommer derovrefra? What the fuck, Frederik? Hvad laver du? Hvad? Vi er i gang. Vi laver en scene til filmen, mand. Jamen er det ikke fedt, hvis vi tager den, hvor hun går derovrefra? Jamen Albert, vi filmer jo. Vi er ved at lave en scene i filmen nu. Ja. Har du ikke en walkie? Du er nødt til at høre efter, når vi annoncerer, mand. Går jo ikke. Vi kører stadig. Ja, de kører mig. Back to one. Jeg kan mærke, at jeg er lige nødt til lige, jeg skal lige... Vi tager 5 minutter. Ja. Få nu luft. I hvert fald, vi har holdet her. Morten, kameramand. Morten, han har filmet 123 film. Eller hvor mange er det, Morten? 137. Så har vi lidt runners her. Er I ikke runners? Hun tager fokus og sådan noget. Claus, der også er på kamera der. Og boom, drengene. Hvad? Hvad sker der? Hvorfor? Jeg kan lige holde kæft. Det er mig, der instruerer den her film, mand. Ja, mand. Du underminerer fuldstændig autoritet derude. Fuldstændig autoritet. Fucking bare, og folk vil bare gerne hjem. Altså. Ja. Jamen, hvad skal jeg gøre, mand? Kan I ikke tage den igen, eller hvad? Du skal ikke gøre det, når regner eller Tore er. Ja. Altså, de tror jo stadigvæk, det er mig, der instruerer den her film. Forstår du, hvad jeg mener? Men folk må sgu da også gøre det. Men det er også mig, der instruerer den. Kan du godt? Det, ja, jeg forstår godt. Ja, jeg forstår godt. Men det er noget, vi laver sammen. Ja. Når man laver film, så har man simpelthen sin helt egen filmbus. Kom ind i filmbussen. Nej, hvor spændende. Hej. Det er klar. Klar, kan du ikke sidde herinde og arbejde? Kreative mennesker arbejder herinde. Gang ind. Vi sidder lige og arbejder. Ja, hvad laver I? I gang med at finde penge, eller? I gang med at lave locations den næste uge. Så finder I også nogle penge? Giver flere penge i filmen, jo? Vi sørger jo for, at I får lidt løn. Det er rigtig godt gået. Vi godt glæder derude. Det bliver en fed fucking film. Super griner. Ja. I er gode, de her drenge. Eller nogen er så gode. Så siger vi det. Markus, vi ved godt. Ja. Hvad er det, I laver? Helt seriøst, helt uden pjat. Det bliver en fed film, I godt glæder. Folk skal glæde sig. Hey. Så er der partybus, mand. Det er filmbus. Markus tænker her. Ildrødt hår. Vi har walkies, walkie-talkies. Der har vi ham. Det er busmanden. Det er Børges bus. Må vi lige se dig sidde herovre, Børge? Ja, det kan vi tak. Det er Børge, der simpelthen kører os frem og tilbage hver dag, når vi... Yes. Vi elsker dig. Så er der bare brandslukker. Hvorfor er der det? Det er en sikkerhedsforanstaltning, hvis du skal gå ind i bussen.
Fedt, mand. Og så har vi regidrengene her, mand. Regi. Alting vi har i filmen, det har de. Det var Ferrari'en er droppet. Hvad er det til det? Ferrari'en er droppet. Nej. Der kommer ikke nogen Ferrari så lige. Hvad laver du, Laura? Oh, ho. Du er helt våd. Ja, men Laura, jeg spiller lige der. Vi ses mandag. Så spiller jeg afsted. Tager I hjem nu, eller hvad sker der? Tager vi hjem, når det er weekend? Først klokken. Er der ikke flere scener, jeg lige får makeup på? Jeg lige for at presse dig lidt til det yderste. Det er lydmanden. Hej, Anders. Albert. Okay, han har tapet den fast. Den er microport til mit brysthår. Det kommer til at gøre ondt. Ej, teste. Hvad står den? 3, 2, 1. Au, nej. Au, jeg vil ikke. Ah. Det er lyddrengene. Er det jeres lydbil? A.k.a. pilledrengene. Men velkommen til behind the scenes på filmen. Vi kommer nok til at lave nogle afsnit herfra, hvor I får lov til at komme bagom, så I kan se, hvor mega fed film det bliver. Det her, det bliver så crazy, mand. Jeg har glædet mig til, at vi skal i gang med at lave spilfilm. Nu er vi i gang. Vi laver skuespil. Det her, det bliver det vildeste, jeg nogensinde har lavet. Og I skal glæde jer, mand. Men vi slutter det for i dag, så følg med i morgen. Ikke, Maus? Vi ses i morgen, Maus. Ja, men jeg skal også hjælpe mig. Ja, Markus. Han er ikke helt rigtig oven i hovedet, ham der. I dag er det en ny dag på set. Kæreste er i gang med at få noget make-up her. Min kæreste. Er det mig? Ja, det er vel. Nej. Men du synes, jeg er sød? Nogle gange. Vi har vores lækre vore i dag. Drengene, pigerne. Hej, er I klar til det blot? Nej. Spyttede jo Laura i hovedet i går. Det er klassen, vi sidder i. Jeg sidder hernede. Det er lang tid siden, jeg har gået i skole. Fedt, vi er der. Det er dejligt. Lad os lige gå over til runneren herovre. Må jeg fortælle det nu? Ja, du skal fortælle. Okay. Ham runneren, der sidder her, er klaptræsmanden. Han er simpelthen klaptræet i Star Wars. Du har stået med George Clooney. George Lucas. Nå, George Lucas, ikke? Er det fedt at være med i Albert-filmen? Ja. Det er i hvert fald varmt. Har I det fedt? Ja. Yeah. Har brug for clown, det er sjovt. Nej, det er fandme sjovt. Det har jeg. Det er lydmanden. Det er lysmanden. Hvad siger du? Jeg ved ikke. Her der har vi simpelthen cheerleaders. Daniela og Simone. Vi har øvet en dans i filmen. 3. Kør den. Ja, yeah, okay. Hallo. Og hvor er de normale cheerleaders? Er det FCK? Ja. Hvad er vi? Hvad så? Så er du pigerne, Olivia? Ja, det var flotte. Jeg er fandme klar. Så laver vi film. Det er pisse sjovt, vi er i gang. Det er så fuck. Er det irriterende? Det er bare for at sige noget, ikke? Men det bliver mega godt. I skal glæde jer, mand. Den er premiere den 4. oktober. Det bliver sindssygt, mand. Vi er ude at skyde. Det er derfor, jeg ikke kan nå at filme så meget vlog. Men vi prøver at filme lidt behind the scenes, så I kan se det. Men det er fordi, vi er i gang med at skyde og lave skuespil og skal øve os og sådan noget. Men det er mega nice. Og den måde, vi fik drengene med på, det var, at vi gav biografbilletter. Ja. Jeg fik 50 billetter. Hvad fanden får jeg ud af det her så? Claus, hvis vi... Den første er kommet op. Præcis. Jamen, vi har en pause lige nu jo. Ja, det har vi. Fordi vores hovedrollespiller kom til at knække en rekvisit. Ja. Knækket lige en lille lampe her, men det sker, når man spiller jo, altså. Gør det ikke? Jeg har ikke oplevet det i min karriere. Jeg har været skuespiller i snart 25 år. Jeg har aldrig knækket en prop. Men det bliver en fed film. Det bliver en topfed film. Vi kan sætte jer ned. Det er klassen. Fedt at gå i skole igen. Endelig får man lov. Skal vi sidde sammen herovre, eller? Nej. Er I klar til Albert-filmen? Ja. Er det fedt at gå i skole igen? Ja. Og værsgo. Mine damer her, er I klar til at møde Danmarks? Albert. Ladies. Tak. Okay, så laver vi en lille pick-up med den. Der tager jeg herovre fra. Ja, du ikke stå. Så jeg står her, Claus. Du tager klar. Skal vi ind og danse med tøserne, mand? Det skal du ikke sige. Min farmor, hun vil elske dig. Husk, man, I hygger hernede, hva'? Må jeg lige spørge nu? Nu bliver det lidt personligt. Er I blevet kærester? Ja, to eller hvad? Hva? Er I det? Hvad siger du, Markus? Ved man jo aldrig. Det er jo lidt personligt. Hvad laver ham der? Hvad er det, du vil? Hvad er det, du er ansat som? Flue på væggen. Du skal hele tiden gå og tage billeder af os. Hele tiden. Hvor fanden har du fået det? Du må ikke tage maden. Det er til mig. Jeg er lykke med dig, mand. Undskyld mig, må jeg lige spørge, hvad fanden sker der? Det er min mad. Men vi bøffer din mad. Det står i vores kontrakt. Ja. Hold nu. Det er luksus. Har du også spist af det? Ja. Sådan der. Kan ikke se klappet igen? Du er jo klaptræsmand. Hvordan bliver man en klaptræsmand? Man skal være enormt god til at give skulderklap. Jamen har du gået på uddannelse i 4 år? Ja, jeg læste videre fra instruktør. Først bliver man instruktør, ja. Og så bliver man klaptræsmand. Ja. Det bliver rigtig movie, vi laver. Altså den kommer alle biografer, det bliver sindssygt. I kan se, hvor godt det ser ud her. Ja. Så står vi med pigerne. Du slutter sådan her. Ja. Vi vil gerne være kærester med Albert. Ja, det skal I sige. Det får du sgu ikke til. Ja, det får jeg ikke til. Ja, det er super ærgeret, det der. Klaptræet, mand. Du styrer de 4 års uddannelse. Ladies! Albert, vil du bede dine veninder om at gå ud?